Ja, vi skal kigge sammen på den her fine torsk, vi har hævet op af Øresund, og lave en dissektion. Men inden vi går i gang med dissektionen, hvor man åbner torsken, så skal vi lige se, hvordan sådan en torsk ser ud udvendigt. Torsken er udstyret med en masse finner, der har noget at gøre med bevægelsen i vandet. Halefinnen heromme er den sætter fra med. Det smarte ved navnene er, eller finnernes navne er, at de er nemme at huske, fordi afhængig af hvor de sidder henne, har de forskellige navne. Torsken har 3 rygfinner heroppe. På hver side har den en brystfinde. Nede på maven eller buen har den 2 bugfinner. Og bag ved gattet, som er fiskens numse, der sidder 2 gatfinner. Så på den måde er det ret nemt at holde styr på finnerne, selvom der er mange af dem. Torsken har en masse sanser, den bruger, når den orienterer sig og skal finde mad og skal undgå fjender. Og de fleste af dem er lokaliseret her omkring hovedet. Torsken har store øjne, der gør, at den kan se, selvom den er nede ved bunden, hvor lyset er knapt. Der ikke er så meget lys. Derudover har den en skægtråd her, som er specielt for torsken. Skægtråden er torskens følesans. Den kan undersøge under bunden, og hvis der er krabber eller andet, kan den bruge skægtråden til at føle og smage sig frem til et bytte. Den har også en god lugtesans heroppe ved hovedet. Dem kan man, hvis I kommer med lidt tættere på her, så kan I se, at torsken faktisk har 2 næsebor i hver side. Så der er ligesom sådan en lille kanal, der går ind af det ene næsebor og ud af det andet. Og nede i bunden, der sidder en lugtenerve, der gør, at den kan lugte, hvis der er noget interessant i nærheden. Det kan være nogle sild, der kunne være godt for den at spise. Torsken har faktisk også et øre, der sidder lige her. Vi kan ikke se det. Den har ikke noget ydre øreflip, som vi har. Men når vi senere kommer ind og ser ind i kraniet, så kan vi se det indre øre og de knogler, der er inde i øret. Fuldstændig ligesom det gør sig gældende hos vores ører. En sidste sans, jeg vil vise jer, hvor torsken er alt anderledes end os, det er i og med, at den har en sidelinjesans. Det er den streg, der går hen langs siden her. Og sidelinjesansen er rigtig praktisk. Der sidder en masse nerver hen langs sidelinjen her, inde i nogle små kanaler. Når der kommer nogle trykbølger, det kan være fra fisk, der kommer svømmende, eller et rovdyr, der er på jagt, så kommer der trykbølger i vandet. Og når trykbølgerne rammer sidelinjen, så kan torsken bedømme, hvor bevægelserne kommer fra, og hvor kraftige de er. Og når torsken er blevet stor og har fået meget erfaring, så kan den meget præcis skelne mellem, om det er sild, og det betyder mad, eller det er en sæl, der er på jagt og slår med lufferne, så man skal flygte. Så sidelinjen er sådan en slags radar, kan man sige, som kan bruges til at opfatte sine omgivelser med. Torsken er en rovfisk, det vil sige, at den spiser andre mindre fisker og andre dyr, og som alle rovfisk, der har den en meget stor mund. Hvis I lige kommer med tæt på her, vil I også kunne se, at dens mund er udstyret med en masse spidse bagudrettede tænder. De her små bagudrettede tænder, de bliver ikke brugt til at bide maden i stykker med, for torsken sluger sin mad helt, men det bliver brugt til at holde byttet fast med og sørge for, at det, når først det er fanget, så slipper det ikke væk igen. Torsken er en rigtig glupsk rovfisk, og man kan faktisk også se, at den her har faktisk lige inden den gik i fiskenettet været ude og spise noget mad, der sådan stikker halvvejs op af halsen på den. Vi prøver at kigge med herned, så kan jeg prøve med en pincet, om jeg lige kan tage det op og se, hvad det er. Jeg prøver lige at se, om jeg kan fiske det her mad op. Den har i munden med en pincet, så vi kan blive lidt klogere på, hvad det er. Jeg er faktisk tilbøjelig til at sige, at det her er en lille babytorsk, den har spist. Den har også en lille bitte skægtråd. Så torsken, den er ikke kræsen, og den er faktisk også kannibal. Det vil sige, hvis en stor torsk møder en mindre torsk, så ryger den også i maven. Her er noget lidt sjovt, som torsken har i maven. Det er børsteorm.
Børsteorme ligger normalt gravet ned i bunden, hvor Torsten ikke kan få fat i dem. Men en gang om året, der kommer de op af sandet, op af bunden og svømmer rundt i vandet for at formere sig. Hannerne og hunnernes æg og sæd bliver blandet ved, at de her børsteorme, de faktisk går i stykker. De punkterer simpelthen, så befrugter æg og sæd hinanden. Man siger, at børsteormene sværmer. Og noget kunne tyde på, at lige nu der er der altså en børsteormningssværmning i gang. Det vil sige masser af børsteorm, der holder parsi ude på de her 8-10 meter vand. Der var en mere. Rigtig fine havbørsteorm. Herhenne foran sidder fiskens gællelåg. Og inde under gællelåget, som man lige kan løfte op, der er fiskens gæller. Gællerne er røde, fordi de er sprængfyldt med blod. Og gællerne er en praktisk ting for torsken. Det er nemlig her, den får iltet fra vandet og ind i kroppen. Det vil sige, at den bruger gællerne til at trække vejret med. Den tager en stor mundfuld vand ind og blæser vandet forbi gællerne, og ilten eller luften kommer sig fra vandet og ind i de blodfyldte gæller. Når vi senere åbner torsken sammen, så kan vi se, at hjertet sidder lige bag ved gællerne her. Hjertet er jo det organ, der pumper den iltrige blod rundt i kroppen, hvor torsken skal bruge det. Den skal bruge ilt i alle sine celler. Hernede på maven af torsken er der en rød prik. Det er det, der hedder fiskens gat. Det er blandt andet her, hvor lorten kommer ud, når torsken den skider. Torskens gat er, som jeg sagde før, der hvor lorten kommer ud, men det er altså også der, den tisser fra. Og på den her årstid lægger hundtorsken en masse æg, og det er altså også der, æggene kommer ud. Så gattet, det kan rigtig mange forskellige ting. Og lige bag ved gattet, der sidder gatfinnerne, som jeg viste jer før. Nu skal vi undersøge fisken indvendigt. Det vil sige, at vi skal lave en dissektion og se alle organerne og snakke om, hvordan sådan en fisk er skruet sammen, og hvordan organerne fungerer. Når man skal dissekere torsken, så lægger man den faktisk med maven opad og hovedet væk fra sig selv. Og så skærer man fra gattet frem mellem brystfinnerne og ender helt heroppe ved gællerne. Og det er det, jeg vil prøve at gøre nu. Jeg sætter kniven ind i gattet og skærer ud af, så jeg ikke kommer til at skære organerne i stykker. Så jeg så vidt muligt passer på med at ikke ødelægge det, der er inde i. Og så går det faktisk rimelig nemt. Man stille og roligt skærer igennem buen her. Mange af de organer, der er inde i en fisk, det er jo præcis de samme organer, som vi har inde i vores krop, og de fungerer også på stort set samme måde. Så det er en god måde at lære om, hvordan man selv er bygget op indvendigt. Når man har åbnet fisken, så kan man se alle, eller mange af organerne herinde, og helt op foran her kan man faktisk se hjertet. Det ligger i sit eget lille rum, alene heroppe foran. Og det er faktisk det eneste sted, der rigtig er blod, når man lukker fisken op. Det har jo noget at gøre med, at alt det blod, der får ilt op ved gællerne, skal pumpes rundt ved hjertet. Så der er meget blod lige heroppe foran. Nu vil jeg prøve at tage hjertet ud heromme foran og lige vise jer det lidt på lidt nærmere hold. Her har vi torskens hjerte. Og hvis jeg lige prøver at holde det hen imod jer, så kan I se, at hjertet har en rød del, det er selve musklerne. Og den lille hvide spids, der er for den ene ende af hjertet, det kalder man faktisk for hjertekeglen. Det er der, hvor alle nerverne, der får hjertet til at slå, sidder. Hjertet kan nemlig slå uden at have kontakt til hjernen. Det har sit eget lille batteri eller sit eget nervesystem. Så hvis vi dissekerer en levende fisk, så kan man faktisk opleve at stå med et levende hjerte i hånden, der banker. En anden god grund til, at hjertet sidder her helt op tæt på hovedet, det er selvfølgelig også, at det organ, der skal bruge allermest ild, det er jo hjernen. Så derfor giver det god mening, at hjertet sidder heroppe tæt på hjernen. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil prøve at tage fordøjelsessystemet ud. Fordøjelsessystemet, det er det, der starter ved spiserøret heroppe foran og slutter ved gattet hernede. Og det vil jeg prøve at pille ud, så vi kan se på de enkelte dele af, hvordan sådan en fordøjelsessystem er bygget op.
Her har vi faktisk Torstens fordøjelsessystem. Heroppe foran skar jeg spiserøret over, og hernede bagved skar jeg endetarmen over. Så nu prøver jeg lige at folde det hele ud her, så vi kan se, hvad vi faktisk har med at gøre. Den lange her er Torstens tarm, og her har vi så endetarmen, og herhen foran har vi spiserøret og mavesækken. Og mavesækken er helt fyldt op med mad. Det er sådan, at en torsk, eller en fisk for den sags skyld, den spiser alt, hvad den kan få fat i. Og den har altså proppet sig med børsteorme, tror jeg. Men nu kan vi lige prøve at skære op og kigge nærmere på, hvad det er, den har i maven. Jeg snitter lige igennem mavesækken her, for at se, hvad det er, vi har med at gøre. Og her kan man altså se, den har virkelig proppet sig med de her børsteorme, som der er mange af derude. De er allerede blevet sådan lidt smattede. Det er fordi, inde i mavesækken, som har det her flotte mønster, jeg lige vil vise jer, der bliver der lavet en frygtelig masse mavesyre. Det er det, der opløser maden og sørger for, at fisken kan få energi ud af det. Det er jo det, der er hele meningen med at spise mad, det er, at man skal kunne vokse, og man skal kunne have energi til at bevæge sig. Det store organ, der ligger her, det er leveren. Vi har også en lever inde i vores krop. Og der er 2 ting, leveren er rigtig, rigtig god til. Det ene er at rense blodet og fjerne farlige stoffer fra blodet. Det andet er faktisk, at leveren er kroppens indbyggede madpakke. I leveren ligger der nemlig en masse sukker klar. Og når kroppen får brug for sukker, så kommer det fra leveren og ud i blodet og op til hjernen og ud til musklerne, i takt med, at man skal bruge det. Ja, vi skal lige kigge nærmere på galleblæren. Galleblæren er jo sådan en lille pose her, hvor selve gallen ligger inde i. Og gallen er rigtig, rigtig flot, når man kigger nærmere på den. Nu prøver jeg lige at tage et hvidt underlag her og tage gallen over. Og så prøver at prikke hul på den, så vi kan se den. Her har vi gallen. Og så læg lige mærke til, hvad der sker nu. Rigtig, rigtig flot mørkegrøn væske. Det er gallen og alle de her gallesalte, der gør, at fedt og vand pludselig kan blandes. Den kan variere meget i farve, men den er sådan fra skriggul til grønlig, og alle farverne ind imellem der. Jeg vil prøve at lave et lille forsøg, der viser, hvordan det her med gallen fungerer rent praktisk ned i maven. Og det er meget nemt. Det er noget, man selv kan lave på skolen eller derhjemme. Den her beholder der vand. Det svarer lidt til den væde eller saft, der er nede i vores mave-tarmsystem. Al fordøjelsen, det vil sige, der hvor vi får energi ud af det mad, vi spiser, det sker nede i sådan en vandlig blanding. Og der er så muskler i tarmen og mavesækken, der ælter det hele godt rundt. En af de ting, vi spiser, det er jo fedt. Fuldstændig ligesom det er olie her i virkeligheden. Så nu prøver vi lige at putte noget olie eller noget fedtstof ned i mavesaften her. Sådan her. Godt. Og så ryster jeg lige en gang. Vi prøver nemlig at gøre det samme, som der sker nede i maven, at der er muskler og tarmens bevægelser. Prøver at ælte den her suppe rigtig godt sammen. Fordi hvis fedtet skal kunne fordøjes, så skal det blandes op nede i mavesaften eller nede i væsken. Nu ser vi, hvordan det lykkes mig. Jeg venter et øjeblik. Jeg håber, man kan se det her. For mig er det i hvert fald ret tydeligt, at selvom jeg har gjort et ihærdigt forsøg på at blande vand og olie, så er det stadigvæk 2 helt adskilte dele med fedtet ovenpå og vandet nedenunder. Godt. Jeg har en tredje ingrediens her. Det er opvaskemiddel eller opvaskesæbe. Og det virker faktisk præcis på samme måde, som gallen gør nede i maven. Så nu prøver vi at tilsætte galle til vores fedt- og maveblanding her, og prøver at se, om det kan gøre en forskel i forhold til at kunne få fedtet og vandet blandet. Så jeg putter helt almindelig opvaskemiddel ned i blandingen her. Sådan der. God chat. Og så ryster jeg. Ælte rundt. Giver vi den lige en pause. Og så prøver vi at kigge på den igen sammen her. Og nu ser det altså helt anderledes ud. Det håber jeg også, I kan se.
Nu er det faktisk ikke et lag fedt for oven og et lag vand for neden, men nu er det sådan en god blanding af fedt og vand. Og det er simpelthen fordi opvaskesæben, eller inde i maven er det så gallen, der går ind og angriber fedtperlerne, så de kan opløses i vand. Og det er hele ideen med det, fordi for at vi kan få energi ud af det fedt, vi spiser, så skal vi have den opløst i vandet hernede nede i tarmen. Så et lille forsøg, man kan prøve derhjemme, som viser det rimelig godt, synes jeg. Nu er vi færdige med at kigge på fordøjelsessystemet her. Men vi mangler stadigvæk et rigtig, rigtig vigtigt organ. Det er et organ, der har noget at gøre med det, der hedder immunforsvaret. Immunforsvaret, det er det, kroppen har, der gør, at hvis vi bliver syge, så hjælper immunforsvaret os med at blive rask igen. Og det ligger alt sammen, eller en stor del af immunforsvaret ligger knyttet til milten her. Milten er der, hvor de hvide blodlegemer bliver lavet. De hvide blodlegemer, det er sådan en slags soldater, kan man sige, der går ud og æder influenzavirusen eller infektionen i blodet og gør, at vi bliver raske igen, at feberen forsvinder. Det organ, vi ser her, som jeg lige skal vise jer lidt nærmere, det er ikke et organ, der er til stede hele året. Det er et organ, der vokser og bliver allerstørst lige på den her tid, når vi er hen slut på vinteren. Det her er nemlig rognen. Det er nemlig sådan, at for at finde ud af, om vi har fat i en han eller en hundtorsk, så skal man åbne dem op. De har ikke tissemænd eller tissekoner, som vi har. Så man skal kigge inde i buen her. Og det, I ser her, det er hundtorskens rogn. Prøv lige at skære den af her, så kan I se, hvor flot den er. Rognen består af 2 store rognsække her. Og i hver rognsæk er der 100.000 vis af æg. Noget, I også kan se meget tydeligt, det er, at der er nogle flotte blodårer ud til rognen. Det er det, der giver næring og energi, så æggene kan vokse. Og I kan også se, at der er sådan 2 dimser her, 2 blodfyldte kar. Det er sådan lidt ligesom en blomsterpind. Det er den vej, hvor rognen vil vokse de næste par måneder, hvis hun ikke var blevet fanget. Så hundtorsken har rogn lige nu. Havde det været en handtorsk, havde han haft noget tilsvarende. Det havde bare været sædceller. De vil også ligge i sådan 2 afgrænsede pakker her, men vil se helt anderledes ud. Rognen er sådan orange-rød, mens sædcellerne, eller mælken, som man også kalder den er helt hvid. Og rognen her, synes jeg jo er en af de allerbedste grunde til at fange torsk, fordi sådan noget nyfanget og tilberedt torskerogn her, der lige bliver kogt og spist med lidt mayonnaise, det er det aller lækreste. Det smager 10 gange bedre end det, man køber på dåse nede i supermarkedet. Ja. Nu er maven fuldstændig tømt på torsken her, i hvert fald sådan lige, hvis man ved første øjekast. Men hvis man lige rører her en gang, kan man se, at der faktisk er sådan en underlig eftergivelig ting her, lidt ligesom sådan en ballon, der ligger om i ryggen her. Og hvis jeg lige prøver at prikke hul på den, den er ikke så meget luft i den her, men det er faktisk sådan et organ. Nu suser luften ud af den. Det er faktisk sådan en luftfyldt blære eller pose, der ligger hen i torskens ryg her. Det hedder svømmeblæren. Nu er jeg skåret igennem den her seje svømmeblære, og luften er røget ud af den. Og svømmeblæren, det er sådan en luftfyldt ballon eller pose, som fisken har inde i kroppen, som den bruger til at bestemme, hvor den gerne vil være hen i vandet. Hvis den gerne vil ned til bunden, så gør den sig tung, og det gør den ved at lukke luft ud af svømmeblæren. Hvis den gerne vil op i vandet, fordi der lige pludselig er en masse mad, den kan æde deroppe, så kan den lukke luft fra blodet og ind i svømmeblæren, og så stiger den op. På den måde kan den spare rigtig meget på energien, frem for hvis den skulle have svømmet med sine muskler op og ned hele vejen, så kan den i stedet for bruge den her indbyggede luftballon til at regulere, hvor den gerne vil være. Det sidste, jeg lige vil vise jer, det er det røde, der er herinde bagved, allerbagerst i kroppen, ind mod den her hårde pind, der er herinde. Det er rygsøjlen og alle rygvirvlerne, som vi også har i vores skelet. Det røde herinde, det er nyrerne. Vi har også 2 flotte nyrer, der sidder omme bag helt inde i vores krop om med rygsøjlen. Nyrerne, det er der, hvor det er ligesom leveren, noget der renser blodet, og det er der, hvor tissen bliver lavet, inden den
kommer i blæren og bliver tisset ud, når vi skal gå på toilettet og tisser. Så en fisk har nyrer, præcis som vi har. Og det er de blodige organer, der er hele vejen ned langs fiskens rygsøjle her. Denne gang skal vi kigge lidt nærmere på øjet. Jeg vil prøve at tage det ud af fisken og prøve at se, hvordan sådan et øje ser ud indvendigt. Så jeg prøver lige at skære det ud her med kniven, og så prøver jeg lige at komme tæt på med det, så I kan se, hvordan sådan et øje ser ud. Nu har jeg taget øjet ud af fisken, og jeg vil prøve at skære hul på det. Det mørke her, det svarer fuldstændig til vores pupil. Det er det, der bestemmer, hvor meget lys der kommer ind i øjet. Torsten har hele tiden en meget stor pupil, det vil sige, at øjet står vidt åben, fordi Torsten skal bruge alt det lys, den overhovedet kan få fat i, når den lever nede i nærheden af bunden. Jeg prøver lige at se, om jeg kan have held til at skære øjet over her. Jeg lægger det lige ned på bordet her. Prikker hul. Det er glat sådan et øje, men nu tror jeg, det lykkes. Se, hvad der lige kom der. Inde i øjet er der nemlig den flotteste, klareste runde kugle. Det ligner næsten sådan en glaskugle. Det er det, der hedder linsen. Linsen hos fisken er fuldstændig kuglerund. Vi har en linse, der ligner den rigtig meget inde i vores øje, men vores linse er lidt mere fladtrykt, og vores linse kan noget andet end Torsten. Vores linse kan nemlig ændre form, skifte form, når musklerne trækker i den. Og det gør, at vi både kan stille skarpt på noget, der er langt væk, og noget, der er tæt på. Det kan Torsten ikke. Den er nærsynet. Den kan kun trille sin linse lidt rundt ind i hovedet. Men den har heller ikke behov for at se, hvad der foregår rigtig langt væk. Nu har jeg lagt linsen ned på et underlag her, hvor der er noget tekst, og hvis vi er heldige, kan vi faktisk få en fornemmelse af, hvordan linsen den virker. Nu prøver jeg at køre den hen over planchen her, hvor der står øje, og hvis vi er heldige, kan vi se, hvordan den faktisk forstørrer de bogstaver, jeg trækker henover. Den forstørrer måske en 2-3 gange. Den virker præcis som et lup. Et lup eller et brandglas samler jo også lyset og udnytter det bedst muligt, og det er faktisk hele linsens opgave, det er at samle den lille smule lys, der er nede i havet, så Torsten alligevel kan danne sig et billede af, hvad der foregår omkring den. Så det er linsens funktion. En lysforstærker, kunne man kalde den. Nu har vi kigget på øjnene, og nu mangler vi faktisk stort set kun at kigge på, hvad der er inde i kraniet. Og det vil sige hjernen og de andre ting, man kan se derinde. Så det vil jeg lige prøve at vise til jer. Så jeg vil lige starte med at skære hovedet af. Så skærer jeg lige et skråtsnit ind bagved brystfinden der. Og tilsvarende her om bagved. Sådan der. Så kan jeg simpelthen lige knække ryggen på Torsten og skære det sidste stykke der. Alt det her over bliver til lækker mad, til fiskefilet bagefter. Men vi kigger nu på kraniet her, eller på hovedet. Jeg tager en kraftig kniv nu, fordi, som I kan høre, så har Torsten, ligesom vi har, et helt hård hovedskal, eller et helt hårdt kranie. Formålet med vores kranie er at beskytte vores hjerne, der er indeni. Hjernen den er ikke så solid, den går nemt i stykker, så derfor har vi et tykt lag knogler udover. Derfor har jeg brug for en kniv med mange kræfter nu. Så jeg stikker kniven ned her, og så arbejder jeg mig frem efter. Her kan man se hjernen meget tydeligt. Den ligger omgivet af knogler her inde i selve kraniet. Og hjernen er ikke særlig stor. Den er sådan som spidsen på min lillefinger. Men den er stor nok til Torsten. Den er god til at gøre alt det, som en torsk nu skal kunne. Og hvis man prøver sådan at stikke lidt i hjernen, så er det sådan noget helt blødt, splattet noget. Den er ikke særlig solid, sådan en hjerne. Den er lavet stort set kun af fedt. Den hvide, der går ned her, det er rygmarven. Den løber også ned i vores rygsøjle. Her kan I se rygvirvlerne. Og inde i rygmarven, der er nerverne til alle musklerne og alle organerne. Så det er simpelthen kroppens elektriske system, kan man sige. Man kan faktisk også se små nerver, der går ud til de øverste nakkemuskler her. Der går også nogle nerver ud for hver virvel. Så det er fiskens hjerne.
Godt. Jeg vil vise jer herinde bag ved hjernen noget der faktisk er rigtig flot, som også har noget at gøre med Torstens sanser. Det er sådan en lille muslingeskalsagtig en, jeg kan pille ud. Den har en i hver side. Den ligner faktisk en lille muslingeskal og er helt hård, som en tand med emalje på. Det er Torstens øresten. Ørestenene, det er knogler, der er inde i kraniet på torsken, og det er høreknogler. Vi mennesker har faktisk også ikke bare én høreknogle, men 3 høreknogler i hver side i vores indre øre. Og det er sådan, når lyden rammer vores trommehinde, så skubber trommehinden på de her knogler, der sender lydsignalet videre ind i hovedet. Og det er faktisk præcis det samme, der sker i torsken. Så det er små knogler, der ligesom sender lydsignalet fra den usynlige trommehinde, der sidder uden på fiskens hoved og videre ind i det indre øre. Udover at have noget med hørelsen at gøre, så er ørestenene kan også noget andet. De har nemlig noget at gøre med Torstens ligevægt. Det er Torstens ligevægtsorgan. Det vil sige, at den hele tiden har styr på, hvad der er op og ned, så den ikke lige pludselig svømmer med maven opad og ryggen nedad. De her øresten, de ligger nemlig inde på sådan nogle nerver, en lille madras med nerver på. Og hvis Torsten begynder at svømme skævt, så ruller ørestenen til den ene side, og så bliver der nogle nye nerver påvirket, og så kan Torsten nå at rette op og holde balancen på den måde. De her små knogler er faktisk, de har æren for rigtig meget af det, man ved om fisk, hvor gamle fisk bliver, hvor hurtigt de vokser osv. osv. Fordi i takt med at torsken vokser, så vokser de her øresten også. Og ligesom et træ, der lægger nye årringe på hvert år, så er der også vækstringe, det vil sige vinter- og sommerringe på sådan en øresten her. Og det vil rent praktisk sige, at man faktisk kan tage en øresten og knække den over, slibe den med noget fint sandpapir, og så tage den ind under et lup eller en mikroskop. Så kan man faktisk tælle, hvor gammel torsken er. Præcis som man kan, når man fælder et træ og tæller årringene på en træstup. Så det er et rigtig, rigtig vigtigt redskab i forhold til at lære om fisk og deres alder og hvor store de bliver. Så er vi faktisk færdige med torskedissektionen. Jeg håber, I har lært en masse og kigget med. Hovedet bliver smidt ud, men ellers bliver resten til rigtig lækker mad hjemme hos min lille familie. Jeg skal hjem og koge torskerogn, og jeg skal hjem og lave en stegetorsk på panden. Og det er super frisk og lækkert, så det glæder jeg mig til. Tak for nu.